Nu skal vi lave sådan en prank med Sprite. Og den her prank, den går ud på, at vi går hen og spørger. Nogle mennesker sådan. Som for eksempel... undskyld, du har et plet lige der, og så sprøjter vi på den, og så siger vi, altså, brug den her nye pletfjerner, den er god. Nu skal jeg vise det. Se her. Undskyld, du har fået en plet på din trøje, nu skal vi fjerne. Det gør det rigtigt. Hvor er du dum. Undskyld, jeg skærer til om flere, der får jeres tøj. Det er værd.